Hej. Hvor tit skal man selv behandle sig selv? Og hvornår skal man gøre det? Jamen, man skal gøre det, når man har ømme, spændte muskler. Så skal man massere og selv behandle sig selv. Og hvis det er og så skal man gøre det, hvis man bruger nogle muskler meget hver dag. Det kan være, når man bruger skuldermusklerne, nakkemusklerne meget. Det kan være, når man bruger selve ryggen meget, skuldermuskulaturen bagpå, hvis man bruger det meget dagligt, og hvis man bruger benmullerne, hvis man løber meget for eksempel, hvis man bruger det meget, jamen så er det altså dagligt, man skal gøre det. Det behøver ikke at være ret meget. Det kan være en 5 minutters tid, hvor man masserer på dem dagligt. Jamen altså, så er risikoen for skader altså bare mindre, hvis man gør det. Og hvordan man gør det, jamen det vender jeg tilbage til, men det er bare vigtigt at sige, altså det er når man kan føle den, man skal lytte til sin krop, lytte til sine muskler, okay, kan man mærke, at det er mere spændende, end de plejer at være. Niver de, er de ømme, jamen så er det altså fordi, at de trænger til behandling. Og så er det altså en god idé at gøre det dagligt. God dag.